Og så er vi i gang med opgøret her på Mestalla. Atletico på bolden. Saul. Griezmann. Det kan godt af. Correa. Griezmann. Retvendt til Gamero. God omstilling. God mulighed. Og stor redning også. Og inden slår sig i afslutningsøjeblikket. Prøv at se afleveringen igen fra Gamero ind til Saul. Og han får lige en hilsen. Jeg tror, det er fra Enzo Pérez. En god redning. Ja, det er Saul til Griezmann. God stikning til Gamero. God mulighed, men også en fremragende tackling. Den der stikning er god for Griezmann. Der er ikke offside på Gamero. Og der kommer han ned. Gaia. Og prikker bolden væk rigtig godt af den lille bak. Og så på bagerste stang. Fylder 50 år, har 50 års jubilæum. Disse dage, hele weekenden har været mulighed for at komme ind og se på forholdet her. En god afslutning, han har problemer derinde. Det var brasilianeren. Det er en super afslutning fra Griezmann. Også godt taget derinde af Diego Alves. Ind mod Mangala igen. Vinder duellen. Nani ved selv. Afslutning, ja, det er okay. Forsøg fra Rodrigo. Gaia. Manchester United mod Stoke. En kamp, der kick-off. Bagerste område. Gamero. Og hvad med der? Straffespark til Atletico Madrid. Ángel Correa bliver underløbet. Og det er Nani. Pilkoncert på Mestalla. Jeg prøver at se situationen igen. Nani kommer ind. Og jeg synes, det er okay. Han kommer ind og skubber Correa i ryggen der. Og forhindrer ham klar i at komme ind til bolden. Klodset af Nani. Korrekt dømt straffespark, som jeg. Straffespark nummer 40. Han har reddet 17. Han er ved sætten også nummer 18. Han er simpelthen uhyggelig på straffespark. Diego Alves. Overhældet for nylig. Ja, det er jo simpelthen fantastisk. Han går selvfølgelig før tid, men prøv at se, hvor højt lagten kommer op. Et hårdt spark, et rimelig højt spark også fra Griezmann. Og han plukker den bare. Diego Alves. Mulighed her til Valencia. Stor mulighed til Rodrigo. Også en god redning. Tillægstiden. Godt sat op. Marcelo Nano. Og så afslutningen fra Rodrigo. Med lidt koldere højre ben. Correa. Santos sætter væk. Gavi samler op. Griezmann lægger ned til Filipe Luis. Har godt venstre ben. Trykker af, men også et spark lige. Godt brudt af Montoya. Nani går i dybden. Montoya må stikke den videre til Rodrigo. Det er også en stor chance. Og det er Santimina. Der kommer igen. Ja. God tur, han tager sig Montoya. Og der er det Lucas, der kommer ind og får lukket af. Det er rigtig godt forsvarsspil. Det er en klassetakt. På ind til sin 6. kamp. Carrasco med god aktion. God stikning til Torres. Skal han gå over til 1-0. Kæmpe chance. Stor redning. Det er ikke overstået. Griezmann 1-0 til Atletico Madrid. Og han er med i målet med det samme. Fernando Torres. Mål. I de seneste 5 kampe ser angrebet igen. Det er et kanonangreb. Carrasco tørrer fuldstændig Montoya. Der er ikke offside på Torres. God redning i første omgang af Diego Alves. Og den klapper han selvfølgelig ind. Griezmann buser for meget der. Montoya på Carrasco. Og så Gamero prikker den tilbage til Griezmann. Og slask 1-0 til Atletico Madrid. Stillingsmulighed. Gamero. Noget alene, men det er glimrende. Gamero, stor chance. Gamero med en svag afslutning af franskmanden. Griezmann på en retur, der må straffe. Straffespark til Atletico Madrid og redde for 11 meter pletten. Dårlig afslutning af Gamero. Får ikke clearet den ordentligt.
Og det der, det er jo klart straffespark af Mario Suarez. Godt træk, han tager. Griezmann. Gavi, skal han score på midterpletten? Det skal han selvfølgelig ikke. Nej, han er simpelthen utrolig på straffespark. Igen ser vi redningen af Diego Alves. Det er også dårligt sparket af Gavi. Gamero overfor Santos. Mangala kommer med. Gamero er hurtigere end Santos. Det er glimrende, det der Gamero-afslutning, men han hakker den over. Og leder Nani, han har også et godt spark. Oblak lille problemer, men over returen. I pausen kan jeg i hvert fald lige minde om, at der er mere spansk fodbold i dag på Viaplay. Real Madrid mod Eibar klokken. Nani står ved bolden, det gør Dani Parejo også. Det bliver Dani Parejo, der sparker direkte på kasten, men den har styr på derinde. Jan Oblak. Carrasco kommer igennem. Tilbage til Thiago. Og på distance er det kanonhug fra efterhånden nogle dage siden han har scoret et La Liga-mål, Gavi. Ikke siden den 30. august sidste år. En 3-0 sejr over Sevilla. Og han er altså straffespark. Gavi piller den godt ned. Juan Fran. Rodstødet ser okay fra 25-årig franskmand. Ude her til Valencia. Kæmpe chance til Mangala. Og Bakali. Den skal hætte ind. Mangala. Var det chancen til Valencia til at få udligningen? Det er efter Gabi. Det er godt det der. Gamero, god første berøring. Stor chance. Gamero, han skal gøre det selv. Og det gør han også. Lukker kampen. Kan vinde. Gamero. 2-0. Sejr. Konstaterer, at de får en tid af tophold i La Liga. Men nyd lige den her første berøring fra Gamero. Det der, det er bare fantastisk taget med af franskmanden. Kigger lige op. Der er ikke nogen med. Så skal han selv gøre det. Runder fuldstændig suverænt. Santos. Og der bliver der også flot af